hos Charlie til Delta Alpha 10. Modtagerkontrol. Skift. Delta Alpha 10 hos Charlie. Klart og tydeligt. Skift. Hos Charlie her. Det er modtaget. Slut. Hvad så? Ikke noget. Nu hvis de kommer ud nogle forposten. De kunne jo hold nu op. Vi får en melding, hvis der sker noget. Okay? Dræbt nogen. Ikke før krigen. Jeg har engang kørt en hjort ned. Jeg smaskede lige ind i den. Men den døde ikke med det samme. Den trak stadig vejret. Den kunne bare ikke gå. Ryggen var fuldstændig smadret. Men alligevel prøvede den med alt, hvad den havde i sig at flygte. Den skreg og blødte ud af munden. Den prøvede og prøvede, men den var så godt som død. Det var den bare for dum til at indse. Lad nu den radio være. Du ender med at ødelægge den. Vi skal nok få en melding, hvis der sker noget. Hvorfor fik vi en melding? Du sagde, vi får besked. Hold kæft! Hvor er de henne? Hvorfor sker der ikke noget? Shhh! Delta Alpha 10, Post Charlie. Skud, I hørte, var Post Echo. Det var bare en utilsigtet skudovergang. I kan bare slappe af. Slut. Fuck, man. Fuck hoveder!